Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag skal der ske nogle forskellige ting. Jeg skal ud og cykle her lige om lidt. Vejret ser sådan forholdsvis godt ud, dog så vil det sige, det regner, men det er næsten skyfrit nu, kan jeg se. Mega lækkert. Jeg tænker, vi tager en 30 km, hvor vi får kørt en masse. Jeg sidder faktisk lige pt. Og arbejder på grillfesten video fra Smukfest. Jeg synes faktisk, jeg tror, den går hen og bliver sindssygt nice. Hvis I gerne vil have sådan noget, hvor jeg går lidt sådan, en lille smule dybden med at fortælle nogle ting, de ting, jeg har gjort, og hvordan jeg har klippet det sammen og sådan noget, så må jeg meget gerne skrive det, for så vil jeg sindssygt gerne have det med, fordi altså, jeg interesserer mig sindssygt meget for redigering og alt sådan noget der. Jeg kan lige hurtigt sådan lige vise jer en lille smule af den. Sådan, den er måske 30-35% færdig eller sådan noget der. Jeg har startet med lidt lækre droneoptagelser her, hvor jeg har lavet noget 3D-tracking. Det vil sige, at sådan teksten den følger ligesom pladsen her. Og det har jeg faktisk også gjort herover ved grillfestens logo. Det er her, så følger den ligesom også pladsen der. Det er super nice. Og så er jeg i gang med at finde sådan nogle sådan lidt aller festivalslyde, soundeffekter, som jeg vil smide ind over droneklipsen, så det giver sådan en lidt stemning. Og så har jeg lige lavet nogle små transitions og sådan lidt lækkert. Så har jeg faktisk også brugt min drone til at lave sådan en 360-effekt, som er virkelig, virkelig nice, som I kan se her. Så laver den sådan en spiralagtig noget, og det ser super fedt. Og så går den ind i en transition til maden, som ligesom starter. Og det ja, altså jeg tror, den bliver super, super nice. Det er skide sjovt at sidde med, og jeg hygger mig virkelig med det her, og jeg elsker virkelig bare, at jeg kan lave det her. Det er bare fucking nice, og hvis der er nogen af jer, som har nogle forældre, eller I selv ser med, og kunne bruge en video, eller nogle billeder, eller et eller andet til, jamen, hvor jeg kan lave det meste, jamen, så skriv endelig til mig. I kan skrive på min mail her, hvis I skal have reklamefilm, bryllupper, konfirmationer, alt sådan noget, jamen, jeg kan lave altså stort set alt, så hvis I har et eller andet, eller har et firma, der skal have lavet en eller anden video, eller andet, jamen, så skriv endelig til mig, jeg er altid frisk, du kan altid skrive en mail til mig, så kan vi finde ud af det. Men jeg tror faktisk, jeg vil sidde og redigere lidt videre, og så skal vi egentlig ud og cykle. Så er jeg sgu ved at være klar her til at cykle. Jeg har i hvert fald fået tøjet på, og hjelmen, og briller, og shorts, og alt sådan noget der. Og så er der faktisk nogle stykker, der har spurgt, hvad det er for nogle høretelefoner, jeg bruger, når jeg er ude at cykle. Og det er faktisk det er dem her, som jeg lige får en lille, hvordan det ser ud. De er virkelig, virkelig nice. De er Plantronics Backbeat Fit. Og jamen, de er egentlig bare lavet til det her med at dyrke sport og motion og sådan noget. De sidder rigtig, rigtig godt på øret. De kører rundt om her. Og det gør bare, at de sidder sindssygt godt. De sidder virkelig stabilt, og de ryger ikke af og sådan noget der. Er selvfølgelig Bluetooth, vanvittig god lyd, sindssygt god bass og sådan noget. De koster omkring 800 kr, så de er sådan lidt peberet, men man får også, hvad man betaler for. Så det er dem, jeg bruger til cykling. Men jeg skal ud på en 30 km rute, som jeg har sagt. Jeg tænker, at jeg kører igennem Hareskoven, og så ud til Farum, og så rundt der, og så op ad nogle bakker og sådan noget der, så kører jeg tilbage til Lønby igen, og det er cirka 30 km. Det er en fed rute, hvor man kommer lidt ud på landet, og gode bakker og lange stykker, hvor man kan give den gas, og der er lidt af det hele. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme afsted på cykelruten. Jeg tager altså kun GoPro med, fordi det er lidt pænt, at jeg skulle rende rundt med det her kamera, og skulle have taske på, bare for at få et kamera med. Så vi kører kun GoPro, så hvis lyden er lidt knippet, så er det derfor. Men lad os komme ud på cykelturiet. Jeg har været kørt cirka en 15 km, tror jeg. Det går rigtig, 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 rigtig godt. Jeg er virkelig flyvende i dag. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, hvorfor jeg har så meget energi. Men jeg smadrer fuld fart fremad og har bare sindssygt meget overskud i benene, så det er bare mega lækkert. Nu der kommer der en forholdsvis stejl bakke i sådan noget skovområde. Det er mega nice, men jeg tænker, at vi bare skal komme igennem og så op ad den modbydelige bakke. Så er vi i gang her, folkens. Alpe du Farum, mand. Han har eddermame ikke savnet den bakke her. Også fordi den stiger gradvist mod byen lige i starten. Jeg ved ikke, hvor stejl den ser ud på kameraet, men den er stejl, og den er lang. Men der skal smadres igennem i dag. Jeg har gode ben. Det skal jeg udnytte. Hvis jeg lige giver op her, så er det bare, at jeg stiger afsted. Det brænder. Nu
er der cirka en 12-13 km tilbage, og nu skal vi op ad den, jeg vil sige, sidste bakke, og nok også den hårdeste bakke. Den er rigtig, rigtig lang. Den ligger omkring Farum, så jeg er der på omkring Farum. I kender den godt, når jeg ser den. De sidste kræfter skal bruges nu, og så skal vi bare hjem til Kongens Lyngby. Nu giver jeg alt, hvad jeg har. Sådan, folkens. Kæft en god tur, mand. Jeg havde virkelig, virkelig god ben i dag, hvilket er så lækkert. Nu skal jeg lige få drukket ud, og så skal jeg egentlig i bad, og så tænker jeg faktisk, at jeg vil opdatere her efter badet. Nu, der skal jeg faktisk til København. Jeg skal faktisk mødes med Niklas Askling, fordi vi har faktisk et møde, et meget okay spændende møde. Vi er begge to i gang med at prøve at se, om vi kan skaffe noget nice indhold til vores kanal, og han har fået noget kontakt til sådan nogle personer og noget firmahaløj, der laver sådan noget oplevelse og sådan noget. Jeg ved ikke så meget om det, men muligvis, det er derfor, jeg skal med, og så skal vi prøve at se, om vi kan snakke om noget samarbejde eventuelt i forhold til nogle oplevelser, blandt andet måske noget med noget helikopter og sådan noget der, så jeg kan lave noget mega fedt indhold til jer, fordi det er det, jeg allerhelst vil, og det er det, jeg synes, der er allerfedest, det er at lave noget fucking nice, som I får glæde af at se, og det tænker jeg, I kommer til. Så vi skal derind og snakke om en masse forskellige ting, en masse forskellige muligheder. Sådan er det som YouTuber, der gør man jo alt for at glæde jer med alle de her nice ting, og det tager tid, og det er sindssygt svært at få skaffet aftaler i hus til noget federe indhold og sådan noget der. Det er meget, meget spændt på, men jeg tror faktisk ikke, at jeg skal afsted nu, så vi skal ind mod København. Amager, helt præcist. Niklas Askling! Så er han der igen. Er vi klar til business mode? Fandme klar. Det bliver spændende. Se hvad... Og vi skal ud på lidt sjov ballade. Så har vi været til et super, super, super møde. Vi fik snakket masse og sådan frem og tilbage, hvad de godt kunne tænke sig, og hvad jeg godt kunne tænke mig i forhold til nogle fede aktiviteter at kunne lave på bloggen og sådan noget der. Og der skulle meget gerne komme noget i fremtiden med noget, jamen noget crazy noget. Så det kan I se frem til. Det var et skide godt møde. Det var dog et rigtig, rigtig langt møde. Det er travlt, fordi at nu... Det er en meget stor ting, det her. Til jer, der måske ved lidt om kloven, så ved I godt, hvad der sker i dag. Som så er måske i går eller i forgårs for jer. I dag starter der nemlig en ny sæson af kloven. Kæft for, at vi har ventet. Jeg har ventet, hvad, 9 år eller sådan noget, 8-9 år på, at det skulle ske. Jeg er kæmpe, kæmpe klovnfan. Derfor skal vi være sammen med drengerøvene. Vi besluttede os for, at mig og Fev og Ronnie, vi skulle være sammen i dag og lave sådan en klovn hyggeaften. Hvor vi skal se det sammen og sådan noget der. Det bliver super, super, super nice. Jeg glæder mig sindssygt meget. Så jeg skal egentlig bare hjem til Ryan nu, og så skal vi dreje røven, og så klovn afsnit. Giv en anmeldelse af den og alt sådan der. Så skal vi muligvis også ryge noget vandpip og sådan noget. Jeg tror, de er i gang med en fest derhjemme. Så jeg tror jeg bare egentlig, vil skynde mig hurtigt hjem til Ryan. Hej, fyr. Hej, fyr. Sgu da ham der fra YouTube, er det ikke? Hej. Og kæft, hvor I hygger her, hva'? Med det helt store show her. Bum og bum. Det er meget stor dag i dag. Det har jeg har sagt til bloggen, det er jo er det 9 år siden eller sådan noget, sidst kom. 9 år siden, der var sæson 6. Altså 2008 jo. Eller 2009. Er vi klar her? Ja, det er. Hvad prøver du? Den tobak der? Ja. Lidt guffy. Ja, skal der Pepsi? En Pepsi. Vi er klar her. Giv lidt stemning inden. Ja, der er også indenom, mand. Der kommer altså... Husk nu, I skal være gamle nok til at gøre det her. Eller så får vi hak, ikke også? Husk det. Så bliver vi skæmmer. Ja. I skal være gamle nok. Hvad er det, du har fået her? Det er ismundstykker, så putter du sådan en isklump ned i mundstykket her. Så får du kold røg i hovedet. Det er altså luksus. Er det så i munden, ikke? Og jo, lige prøve her. Så er der lige en af hver her. Der er to. Manden. Ej, kraftedeme, så gør det fandme godt. Så prøver vi lige isvandpip her. Det kan jeg ikke tage. Ja, det har ikke røget det sygt lang tid. Men det er en helt anden oplevelse. Sygt lækkert. Er vi klar med champagne, Fabi? Ja, den er her. Er I klar, eller hvad? Og vi har den nye sæson klovn her. Og action. Skål! Så har vi set klovn her. Hvad siger vi, Fabi, dreng? Ja, syge afsnit. Altså. De kan bare stadig det der. Hvad siger vi, Ronnie? Jeg må løs. 5 stjerner. Afsnit 2, mand. Fuck, det var sygt. Man skulle tro, de havde tabt, men det har de altså ikke. De kører altså bare fuldstændig samme stil. Man kunne virkelig godt fuck, de bare har lavet det noget værd lort. Kan vi lige aftale, at Kasper Christensen har fra en gang, så jeg på bloggen, så vi lige kan lave et eller andet special med det? Oh, fuck, det var sygt.
nice. Og det er samme stil, den måde de klipper på musikken, og altså, den måde de snakker på. Altså alt det er bare det samme. Det er fucking lækkert og fucking nice. Så har vi lige filmet noget sodavands energidriks challenge taste test gætning taste test på fuck var det på Ryans kanal. Det kan I tjekke ud der i beskrivelsen. Det var sygt fucked. Jeg var dommer, så skulle de gætte hvilke sodavand der var blandet sammen med bind for øjnene. Så det var meget sjovt. Det kan I tjekke på Ryans kanal. Link i beskrivelsen. Nå folkens, det er blevet dagen efter, og jeg vil egentlig bare have lavet en afslutning. Tusind tak fordi I så meget. Og ja. Ja, tak for alt støtten her på det seneste. I er virkelig, virkelig dejligt. Jeg sætter virkelig pris på alle jer, der ser med på mine videoer og kommenterer og liker og er virkelig engageret omkring min kanal. Jeg er så taknemmelig for det. Så ja, vi ses til min næste video, folkens, som bliver... det skal jeg glæde til. Det er lidt svært og lidt lækkert. Det skal jeg glæde til. Det bliver nice. Jeg glæder mig så fucking meget. Så vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.